Sportsweek podcast nummer 5. Jeg vil i denne podcast fortælle om baggrunden for to hero workouts, jeg lavede i boksen denne uge. De to workouts er til ære for Saman Kunan og Charles Keating. Saman er den thailandske Navy SEAL, der var med til at redde de 12 drenge plus deres træner, der var indespærret i en vandfyldt grotte ca. 4 km inde i et bjerg i Chiang Mai. Han døde under indsatsen, og CrossFit Chiang Mai har lavet en hero workout til hans ære. Charles Keating, også kaldet Chuck Heavy, var en amerikansk Navy SEAL, der blev dræbt i ildkamp med nogle ISIL-oprørere. Han var fra en kendt amerikansk familie med en far, der havde deltaget i OL sammen med en farfar, der var succesfuld forretningsmand. Han var elsket af mange og respekteret af endnu flere. For et par dage siden faldt jeg over en mini-dokumentarserie på TV2 Play, der handlede om to danskere, der hjalp med at redde 12 indespærrede fodbolddrenge og deres træner dybt inde i et vandfyldt grottesystem. Under denne aktion døde en thailandsk Navy SEAL med navn Saman. Dette navn havde jeg set på en liste over Hero Award. I 2018 under en udflugt søgte 12 drenge mellem 11 og 16 år samt deres fodboldtræner ly for regnen i en grotte i Chiang Mai-distriktet i det nordlige Thailand. Grotten blev oversvømmet, og drengene var fanget og var nødt til at søge dybere ind i den 10 km lange grotte. Om aftenen søgte drengenes forældre efter dem og fandt drengenes cykler parkeret ude foran grotten og slog alarm til myndighederne. Et hold bestående af verdens bedste dykkere fra mange forskellige lande, samt det thailandske frømandskorps, Thai Navy SEALs. Efter små 14 dage fandt to britiske huledykkere grotten med de 12 drenge samt deres træner. De var i live og befandt sig ca. 4 km inde i grottesystemet. Flere steder var grotten så smal, at dykkere ikke kunne have deres luftflasker på ryggen, men måtte tage dem af og skubbe dem foran sig. Vandet var fyldt med mudder, og der var intet naturligt lys i grotten, så al dykning foregik ved at føle sig frem. Der er over 1000 mennesker, der bidrog til redningsaktionen, lige fra at indsamle udstyr til selve dykkerarbejdet, samt levere mad og sørge for indkvarteringen af de mange hjælpere. Også to danskere bidrog til redningsarbejdet i grotten. Det var Ian Kardic og Claus Rasmussen. De er elitedykkere og bor til dagligt og arbejder i Thailand som dykkerinstruktører. Det blev besluttet, at Thai Navy SEALs skulle stå for transporten af drengene ud af grotten, i de flere af dem ikke kunne svømme selv og derfor skulle have undervisning, inden evakueringsarbejdet kunne begynde. Cirka en uge efter, at drengene blev fundet, omkom den tidligere thailandske Navy SEAL Saman Kunan. Han blev 38 år og døde iltmangel under en dykning, hvor han leverede forsyninger til drengene. Saman havde skiftet fra Navy SEALs til et arbejde som lufthavnsofficer. I hans fritid dyrkede han triathlon, deltog i adventure races samt en masse andre krævende sportsgrene. Selvom han ikke længere var en del af militæret, besøgte han ofte sin gamle enhed. En talsmand fra The Thai Navy SEALs sagde i et interview, at Saman var dygtig og talentfuld Navy SEAL og triatlet. I 2019 blev der opstillet en mindestatue af Saman foran indgangen til grotten. Jeg skulle lave workout Saman om søndagen, selvom vejrudsigten havde truet med regnvejr, hvilket jo ikke er så motiverende, når man skal løbe så langt udendørs. Selve Ward lød 8 rounds for time, 13 deadlift, 17 wall ball shots, 400 meter run. Ward blev offentliggjort og programmeret af CrossFit Chiang Mai, der ligger i området, hvor redningsaktionen fandt sted. Tallene i workout betyder følgende. 8 runder skal ses i sammenhæng med løb, 8 gange 400 meter i alt 3.200 meter. Drengene og deres træner var flygtet 3,2 km ind i grottesystemet. 13 er for de 12 drenge samt deres coach. 12 er det antal dage, drengene var indespærret i grotten. Forberedelse til workouten var begrænset, ud over almindelig opvarmning af muskler og led. Død og løft med 84 kilo er ikke tungt for mig, men det er mange reps, hvilket skaber små problemer. Alle løft med vægtstang kræver, at man spænder kåren og holder vejret under hvert enkelt rep. Man kan godt løfte vægten uden at spænde op, men der er stor risiko for, at ryggen eller lænden brokker sig efterfølgende. Hver gang man skal holde vejret, kræver det lige lidt mere. Det er det samme som hvis du sprinter, så holder det også vejret i starten for at kunne fokusere og præstere maksimalt. Der var bagsiden af medaljen, at pulsen stiger hurtigt, og musklerne har brug for masser af ilt. Strategien var ikke at køre unbroken på deadlift eller wall balls, men at dele begge øvelser. 8-5 i deadlift og 10-7 i wall balls. Løbet lod jeg først starte, når jeg kom uden for boksen, hvilket betød, at jeg gik udenfor, hvilket tog ca. 5 sekunder ekstra, og gik hen til vægtstangen efter løb. Alle disse små pauser gjorde Watt mere tålelig, som sikrede, at jeg havde overskud til at fokusere på god teknik og afvikling af hvert rep.
Til løbedelen brugte jeg mit Garmin GPS-ur for at sikre mig, at jeg rent faktisk løb 400 meter hver runde. Godt nok har vi et kort med 400 meter løberuter, men jeg vil være helt sikker på længden, i det en for kort rute vil give en helt anden sluttid, og derfor måske være svært at gentage og måle en anden gang. Det er også fedt at kunne måle, hvor hurtigt jeg løb på de 8 gange 400 meter, hvilket uret gav mulighed for. 3, 2, 1, go. Jeg greb vægtstangen og begyndte med første sæt med deadlift. På trods af gameplan om 8 plus 5 rep, kørte jeg dem unbroken, men sagde også til mig selv, at det var okay, fordi det var runde 1. Wall ball shots kørte jeg 10-7, så her holdt jeg min plan. Ud af døren og rundt om buksen. Dog kunne jeg se, at jeg blev nødt til at lave nogle ekstra brede sving og ikke løbe langs boksmuren. På denne måde fik jeg lidt længere rundt om selve bygningen og nåede op på 400 meter. Tiden på første runde, inklusive deadlift og wall ball shots, blev knap 3,5 minut. Den helt store udfordring af denne WOD var for mig at holde koncentrationen. Det er en lang WOD med mange reps, der ikke er krævende i sig selv. Men når de sættes sammen mange af gangen og kun få pauser, så kommer pulsen til at stige langsomt, og sveden begynder at sive. Tiden var 16:49 efter 4 runder, og jeg måtte smide min langærmede løbetrøje efter 5. runde, ellers kunne jeg ikke komme af med varmen. Det har tidligere givet mig problemer, i det min krop overopheder, og der bliver dannet for meget slim i svælget, hvilket gør det svært at trække vejret igennem næsen. Det er faktisk lidt skørt, men det sker kun i vinterhalvåret, hvor man naturligt hele tiden har lidt snot, der løber, når kroppens varme møder kulden. Og sommeren har jeg aldrig disse problemer, selv ikke når jeg træner på ferietur i Spanien med 35 grader varme. Jeg undgik at overophede, men måtte løbe udenfor i våd t-shirt, hvilket var fint nok. Det regnede ikke, og der var kun vind på halvdelen af ruten. Dog krævede det, at jeg fastholdt et godt tempo, for ikke at udsætte kroppen for mere kulde end godt var. På trods af, at jeg følte, at jeg løb det stærkt, så siger uret noget andet. Hver runde løb 2 gange rundt om boksen, dog med nogle små afstikkere. Min tid per kilometer sagde 5,56, hvilket er meget langsomt i mine ører. Jeg havde fornemmelsen af, at jeg løb noget stærkere. For en lille måneds tid siden løb jeg også intervaller i forbindelse med en workout, hvor jeg sammenlagt løb 2.000 meter i intervaller mellem 800 og 200 meter. Her var tiden 3,49 per kilometer. Men jeg tænkte, at jeg blev ramt på bagkæden, der blev udsat for wall ball shots deadlift, og derfor sløder min oplevelse af præstationen. Men det gør næsten bare endnu federe at have korrekte data for WOD. Nu ved jeg altså frem, at jeg skal forbedre min samlede tid på 35,51, så er det løbet, der skal arbejdes med. Hør WOD, Chuck Heavy. Under en af mine søgninger på internettet efter CrossFit Workout, faldt jeg over et billede af en nærmest Hollywood-lignende soldat. Iført kampvest, ærmeløs t-shirt, solbriller, cigar i mundvin, solbriller samt tyk pandebånd og strithår. Tankerne gik i retning af Chuck Norris fra filmene Missing in Action eller Arnold Schwarzenegger fra Commando. Chuck Heavy var et af Charles' øgenavne. Der blev givet til ham, fordi han aldrig drak Bud Light øl, som de andre Seals, men foretræk Budweiser og drak dem heavy. Da jeg søgte nærmere, var der lavet flere memorial videoer samt stakkevis af hjemmesider, der kunne berette om en fantastisk menneske og soldat. Charles Keating bliver beskrevet som en happy-go-lucky fyr, der opnåede fantastiske resultater. Det indbefatter, at han som 16-årig college-studerende deltog i 3 uger lang kanorejse gennem junglen i Costa Rica, hvor de padlede op til 60 km om dagen og levede af ris. Det var som del af et tv-show, der hed Outward Bound. Han havde et naturligt løbetalent og deltog i mange cross-country løb og var skolens bedste løber, mens han gik på Indiana University. Siden han var 8 år gammel, ville han være Navy SEAL, og havde Navy SEAL-plakater hængende på væggen i børneværelset, kan man høre hans mor fortælle om i et interview med tv-stationen ABC. Charlie gennemførte den benhårde uddannelse til en lille soldat, der varede 18 måneder. Som Navy SEAL gik han under navnet C4, C4, fordi han har det samme navn som hans far, farfar og oldefar, der alle havde gjort militærtjeneste. Hans familie er kendt i USA, blandt andet på grund af, at hans far deltog som svømmer i OL i 76. Hans farfar var en berømt pilot i flåden og blev efterfølgende meget vedhavende. Charlie var blandt kammerater kendt for at være helt nede på jorden type, der kunne lide at føle rundt og få andre til at grine. Hvis man spurgte dem, ville flere af dem sige, at han var deres bedste ven. Selv efter at blive udnævnt til SEAL, fortsatte han med at være vellidt blandt både venner og familie og soldaterkammerater. Som soldat var han nærmest frygtløs og var en god leder. Selv i stressede kampsituationer bevarer han overblikket og var god til at hjælpe andre, samt få de andre til at yde deres allerbedste. Han døde som 31-årig den 3. maj 2016 i ildkamp mod krigere fra Islamisk Stat.
Han blev svaret sammen med sin enhed et opkald om hjælp fra andre soldater i området, der var kommet i kamp med ISIL-krigere. I kampen, hvor de var stærkt undertal, besvarede de ilden mod fjenden i mere end 14 timer, før der kom angrebshelikoptere, der drev fjenderne væk. Han døde i disse kampe og blev efterfølgende tildelt Bronze Star Medal with Combat V for Valor, altså for heltemod i kamp. Ward blev første gang offentliggjort på CrossFit 317's hjemmeside. Boksen ligger i Indianapolis, og de har programmeret workouten som del af deres 4th of July 2016. En coach ved navn Jake var ven med Charles og gik på universitetet med ham. Selve Ward lyder, for time, 1 mile row, altså 1600 meter, 100 push-ups, 1 mile run, igen 1600 meter, 100 thrusters med 20 kilo barbell, 1 mile row, altså 1600 meter. Det var en workout, der ikke stillede store krav til opvarmning, andet end lidt udstrækning, samt det at klargøre udstyret. Romaskiner, løbejakke og tom vægtstang blev fundet frem. I det, jeg vidste, at det blev en længere workout, skulle jeg have noget i ørerne, så jeg satte mine trådløse øretelefoner i, trykkede play på telefonen og lagde den i jakkelommen på min løbejakke. Row, row, row the boat, og derudaf det gik. De første 1600 meter på romaskinen virkede også som slags opvarmning til resten af workouten. Men det var mere en opvarmning. Jeg blev så varm, at sveden begyndte at løbe af mig. Derefter 6 minutters penge hoppede af nutidens svar på et vikingeskib, hvor jeg faktisk lidt stak åndet. Men dejligt var det, at jeg bare skulle lægge mig efterfølgende på det kolde gulv. Der var bare glæden kort, i det jeg umiddelbart efter begyndte ruten op i bjerget, der hed 100 push-ups. For min tidligere karate-dage har jeg mange gange været glad for den høje kapacitet, jeg har inden for kunstarten at skubbe til gulvet. Dog må der være sket noget i mellemtiden, fordi kapaciteten ikke helt synes at kunne række længere. Efter de første 50 strækker var triceps og bryst godt forbrændte. Jeg måtte ned i små pjatsæt af 3-5 reps, hvilket ikke var tilfredsstillende for min indre samurai-bevidsthed. Men igennem kom jeg da, og jeg var lykkelig over at trække løbetøjet og løbejakken bagefter. Min træningsmarker forsøgte at hilse på mig og sige noget til mig, men jeg fik kun mumlet, at jeg skulle ud at løbe, men jeg kunne alligevel ikke rigtig høre noget, hverken podcasten eller det, han sagde. Det eneste, jeg hørte lidt stemmer i ørerne, var den podcast, jeg havde sat på, men sjovt nok var det ikke meget, jeg kunne forstå, når jeg skulle koncentrere mig om både at få tøj på og komme ud af døren. Heldigvis var det holdt med at regne, at jeg kunne nu nyde løbeturen på de 1600 meter, samtidig med at stemmerne i ørerne igen begyndte at give mening. Det var faktisk en podcast mellem to tidligere Navy SEALs, hvor den ene, Andy Stump, faktisk har arbejdet for Greg Glassman og CrossFit i 10 år. De 1600 meter blev løbet i fint tempo, alt taget betragtning, og endte ved fordøren til boksen i tiden 8 minutter og 12. Dejligt kunne jeg løbe med normalt åndedræt, og ikke det forkrampede og stakåndede mønster, der jeg lavede push-ups. Indenfor lå vægtstangen og ventede på mig ned ved siden af rummaskinen. Jeg samlede den op, som om det var et heldigt spyd, jeg skulle holde på en bestemt og korrekt måde. De første mange reps kunne jeg ikke helt finde ud af det rigtige greb. Normalt holder jeg lidt bredt på stangen, men det giver også lidt ekstra belastning på armene. Normalt er fint trade-off for kontrol, men det var ikke nødvendigt, når der ikke var vægtskiver på. Så et smalt greb gav bedst mulighed for at racke stangen hver gang, at jeg ramte frontsquat-delen i de mange thrusters, der skulle presses ud. 100 reps blev det til, lavet i sæt af 10. Alle føltes som noget, der kunne håndteres uden at gå helt i stykker. Afslutningsvis satte jeg røven i sædet og følte mig lidt ligesom en vikingetræl, der skulle ro, bare fordi en eller anden stor grim viking havde vundet ham i et spil terninger på markedspladsen. Det eneste gram af motivation for at tilbagelægge de 1600 meter var tanken om, at det var det sidste, jeg skulle lave. Tiden var ikke god, men jeg holdt den dog under 7 minutter. Jeg kunne have brugt noget af den tidligere Navy SEAL Chucks utømmelige energi, han blev beskrevet for at være en besiddelse af. Min endelige tid blev med diverse skift, pauser og andre forstyrrelser 35.05. Fed workout, der vil være endnu federe udendørs, så til sommer er det udenfor med romaskinen, vægtstangen og så bare sted. Hvis du har hørt denne podcast, uden at have været forbi sportsfreak.dk, kan du med fordel tjekke mit website ud. Her er der billeder og links til forskellige baggrundsartikler og videoklips omhandlende de to heroes. Jeg håber, du blev underholdt eller inspireret. Gjorde du det, må du meget gerne smide et like på Facebook, Spotify eller SoundCloud. Tak for denne gang. Vi ses i boksen.